Adam havde ikke en aftale i går. Klamme løgner. Du kan jo ikke vide det, uden at udspionere mig eller andet. Ja, jeg er en fucking løgner. Du sagde, du var hjemme hos din farmor, men det var du tydeligvis ikke. Bjørn! Det bliver! Er du ødelagt mit liv? Fucking psykopat!